En lille film her i forhold til, når man skal låne den selv, altså når man skal bruge dollartegnet. Dollartegnet findes på Mac under Escape op i venstre hjørne. Hvis du tager for eksempel Christian, Peter, Theis, de hver har scoret 20, 30, 50 mål, og der er scoret 200 mål i alt. Så for at finde den procentdele af de mål, de forskellige har scoret, så kan man jo bruge den her formel, der hedder lige med DB2, divideret med 200, og så gange med 100. Så kan man se, at det er 10%. Men hvis man så prøver som et tal at tage den ned af, så vil den ikke, fordi at, hvad hedder det nu, den låser ikke den fil, eller den cell, der hedder B5. Derfor skal vi gøre noget andet. Ja, yes, så har vi lige slettet det, og det vi gør, det er, at vi siger lige med igen B2 divideret med, så er det B5, men så putter vi så et dollartegn ind her for at låse den. Og gange med 100. Yes, så er det stadig 10%. Og hvis vi så kører ned af, så er det 15, 20, 25. Altså hvis vi og så virker det, så låser det altså den her celle i formen. Så det var bare det.